Nu nærmer vi jo snart sommerferien, og jeg ved jo, der er nogen, der er førstegangs elkøbere, der har været ude at købe en bil her i foråret, og nu skal lige om lidt, så skal vi have 3 børn, og vi skal have hunden, og vi skal have det hele med på ferie, og vi skal afsted i elbilen. Og man kan allerede fornemme, manden han er begyndt at ligge søvnløs, fordi hvor skal vi lade, og kan vi overhovedet lade nogle steder? Og konen, hun får heller ikke sovet, for hun kan høre, manden han ligger og tænker. Og der skal jeg bare sige til jer, I skal have fuldstændig ro. Fordi hele Europa er klar til, I skal på ferie i jeres elbil. Der er masser af ladestandere. Der er masser af standere på alle standerpladserne. Så skal man heller ikke være nervøs for. Skulle man lige ske, at jeg skal holde i 10 minutter og vente på, at den anden er færdig, jamen så ind og have sodavanden, ind og have kaffen, lige få strukket benene. Det kan være, at børnene lige skal have den der is, der de har plaget om de sidste 600 km. Så bare glæd jer nu til, I skal på sommerferie i jeres nye elbil. For det bliver et kæmpe hit, og I sparer en masse penge, som I kan bruge på god mad og et godt glas vin, når børnene er puttet og alt det der. God ferie til jer.